Hej, Skorpion, og hjertelig velkommen til din klaverjant, Vicky Sarot. Det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet, sende mig en besked, så finder vi ud af det. Den her video, det er til Skorpion, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din Måne og Ascendant-tegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang. Det er jo jul, og det er jo derfor, at hende den tossede, hun har klædt sig ud som julenisse. Vi starter måneden lidt hårdt. Du har fået narren, og i det her tilfælde, det hedder det The Scared Clown. Og han brænder altså lidt op i helvede, forstået på den måde. Der er altså noget, der udfordrer dig, der er noget, der vokser inden i dig, der er noget, der bekymrer dig, måske der er noget sygdom, måske det er arbejdsmæssige relationer, måske det er i forhold til, at du gerne vil gøre dig selv sundere. Men der er ligesom nogle udfordringer, fordi du kan ligesom se bjørnefælderne her, som de ligger lige klar til, at du kan trampe oven i dem, så du simpelthen sidder fast eller får et ben kottet af, og det lyder meget blodigt, det lyder meget voldsomt, men det er simpelthen forstået på den måde, at du vil føle dig som om, at du bliver lidt lemlæstet her i december måned. Du føler dig overfaldet og manet til jorden, og det er enormt svært for dig at komme ud af den her situation. Vi har ørerne heroppe, som næsten er symbol på djævelens værk, på djævelens ører. Der er virkelig noget, der brænder inde i dig, og det skaber altså en hel masse kaos, for vi har alle farverne herude som en stor samsurium. Jeg har så også bare lyst til at sige, at oven i alt det her negativitet, nu er jeg jo enormt positivt væsen. Læg lige mærke til det lyse i baggrunden. Så selvom det hele det føles uoverskueligt, selvom det virker som om, at der ikke er en løsning på noget som helst, og det hele tiden bare bliver ved at gå nedad, så begynder det altså at klare op. Det er ikke så slemt som det, du står i, selvom det føles slemt. Vi har stjernen heroppe, og vi har alle cykluserne, så der er altså, men det er gemt i mørket, så der er altså nogle, der er noget afslutning, der ligger og gemmer i alt det her rod, og tingene kommer altså til at klare op for dig her i december måned. I øvrigt, så lægger jeg altså også lige mærke til, at vi har et øje hernede mellem benene, så der er nogen, der har øje på dig, der er tegn på bedring, men det skaber altså lidt kaos, og når vi har narren kræver, at vi tænker ud af boksen, gør noget andet end det, vi plejer at gøre, fordi at vi som oftest står i en situation, hvor vi træder vande, og han hjælper dig altså med at tage et nyt spring, men pas lidt på med, at det ikke at hvor du træder, skulle jeg til at sige, fordi der er altså nogle fælder i dit liv, der er altså mulighed for noget tilbagefald, der er mulighed for at slå dig, skulle jeg til at sige. Men overordnet, så har vi altså solen bagved, eller punktummet, at der bliver sat punktum i nogle ting, der bliver, og vi har altså de orange farver, gule farver, som symboliserer solen. Så der er både positive og negative sider her i december måned, og det kommer altså virkelig til at fylde rigtig meget inde i dig i den her periode. Det næste kort, du har fået, det er Temperance, så der er altså noget oprydningsarbejde, der er noget, du skal kigge ind af. Mærker du, er du tydelig nok i forhold til at sætte dine grænser? Har du passet ordentligt på dig selv den seneste tid? Hvordan har du det egentlig? Manden står i hele det her flammehav af elektrisk spændingsværk, så der er altså virkelig
knald på dit indre system. Og du har brug for at få den her balance. Og den måde, du får balance ind i dig, der du mærker efter, hvad er det, du vil? Hvilken retning skal du gå? Hvordan får du den her balance? Vi har øjet her oppe i toppen, og øjet symboliserer det tredje øje, så du er nødt til at gå ind af. Du er nødt til at mærke efter. Er det måske på tide, at du tager lidt vare på dig selv og mærker efter, er du det rigtige sted, og hvordan heler du dig selv, så du får det bedre? Vi har alle de her stærke energier, der sker virkelig noget inde i din krop. Du er på vej til bedring, du er på vej til at få mere balance i dit liv, men tingene tager tid, og det kræver altså, at du er villig til at arbejde med dig selv for at komme derhen. Det er lidt barsk at få at vide, men sådan er det. Der er flere, der taler til dig ude i periferien, og jeg har lyst til at sige to sjæle. Det kan være børn, det kan være din chef, og det kan være dit netværk i alt almindelighed, men der er i hvert fald nogen, der prøver at råbe dig op og sige, vagt i gevær, lytter du til dig selv, lytter du til de her stemmer, og handler du på den, altså, fordi der skal altså noget ændring til, for at du kan få balance inde i dig, for at du ikke føler, at du vælter omkuld en gang til, fordi det har altså været, altså når man bliver udsat for det her kort, så er det altså lidt barsk. Det næste kort, du har fået, det er styrken, og det er jo helt fantastisk. Vis dine tænder, vid at du er stærk. Du kan godt komme igennem den her periode, fordi du er enormt stærk. Brøl af dem, der siger dig imod, og vis tænder til dem, som truer dit ego eller din fred, og puster lidt op og mander lidt op, for du er så stærk, og du er på den rigtige vej, og ved, der er bedring til dig. Der er i den grad bedring, og vi har de to øjne, hvor man næsten kan se en krop forneden her også. Så der er altså nogen, der holder øje med dig, der er nogen, der hjælper dig, der er nogen, der guider dig, der er nogen, der vejleder dig i hele den her proces, men det er dig, der er i fokus, det er dig, der er i centrum. Vi har cirklen her i midten, cirklen symboliserer afslutninger af cykluser, og hvor der er en afslutning af en cyklus, er der altså også en ny begyndelse, så ved, at der er bedre tider forude. Tingene kommer altså til at lysne sig for dig. Hvad kan vi mere få frem her? Og så har vi den her bønne inde i hjertet, inde i brystet. Tal til den her bønne. Fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, hvor smuk du er, hvor stærk du er, fordi at det hjælper dig altså til virkelig at finde styrken frem her i december måned. Det næste kort, du har fået, det er den her kvinde, som svæver og tager ved hendes egne ben, så der er altså noget med, at du prøver at passe på dig selv. Du føler dig lidt blottet, du føler dig lidt ekstra sårbar, men det er altså den her proces, som du gennemgår. Vi har den her regnbue, som også går i en cirkel, og vi har en cirkel her, så der er de her cykluser, de er altså meget tydelige her i december måned. Men selvom tingene føles svært og uoverkommeligt, så er der altså i den grad bedring og lykke på vej, og for enden af regnbuen, der er der altså en pose penge. Så ved, uanset hvad det er, du slås med, så kommer det til at falde på plads, det hele. Vi har vandet herude i baggrunden. Vand er følelser, og det er fuldstændig spejlblankt, så du er trods de her udfordringer, du bliver sat over, så er du faktisk overfor her i december måned, så er du faktisk relativt god balance med dig selv. Vi har træerne her, to træer, som handler om det her partnerskab, så du er tryg i dit partnerskab.
du spirer i det her partnerskab, som du er i, uanset om det handler om et partnerskab forbindelse med kærlighed, eller om det er i forhold til en arbejdsprojekt, du startede op omkring. Men der er i den grad magi på tronen, fordi vi har altså også stenene hernede, som simpelthen flyver. De svæver, ligesom hun gør, så der kommer altså til at være, altså du kommer til at være lidt høj her i december måned. For nogens vedkommende kan det simpelthen handle om noget nyt medicin, der gør dig svævende. For andre handler det simpelthen om at finde lyset inde i dig, der gør, at du bliver svævende. Jeg har trukket nogle hjælpekort til dig, og du har fået de 7 dødssynder. Menneskets destruktive karaktertræk, så det er enormt vigtigt, at du holder fokus på de positive ting, for du ikke bliver opslugt af dine egne tanker og frygten for, hvad fremtiden vil bringe. Frem med de positive tanker, selvom det kan være svært. Duen tager springen ud i det ukendte, så der skal altså virkelig i den grad til at ske noget nyt her i december måned. Vi har globussen, og globussen er symbol på rejse, så måske du skal ud og rejse i december måned, måske du skal på en længere udflugt, eller måske du skal flytte i december måned. Venskab, pleje dine venskaber, venskaber har særlig betydning for dig her i december måned, så husk at invitere dine venner over til en kop kaffe, eller kom ud sammen med dem og nyd de her relationer. Selvtillid, vær ikke bange for at flyve solo, så du kommer nok til at stå lidt alene her i december måned, men det gør ikke noget, fordi der er ikke noget, der kan slå dig af pinden, fordi du er så stærk, og du er stærkere, end du nogensinde har været før. Åbenbaring, søg åbenbaring. Vi har fuglen Fønix i midten, og fuglen Fønix kommer med nye begyndelser. Så selvom det er lidt sejt i starten af måneden, så ved der er bedring på vej. Lær at give slip. Handler om, som det siger, at du skal give slip på den her frygt. Den må simpelthen ikke opsluge dig. Stol på den proces, du er i, og vid, at solen kommer til at skinne på dig meget snart. Jeg har trukket en krystal, du kan styrke dig på her i december måned, og du har fået en unakit. Besvaret bønner, alt dit gode arbejde har åbnet døren til guddommelige løsninger og støtte, så det fortæller virkelig, at universet støtter, guider og hjælper dig her i december måned. Det var, hvad jeg havde til dig, kære skorpion. Jeg ønsker dig alt held og lykke. Må du få en helt igennem fantastisk december måned. Rigtig god jul. Godt nytår. Vi ses igen til januar til en ny læsning. Hej.